kigger jo bare på mig. Mia Blichfeldt, du taber desværre her i åndedelsfinalen mod Caroline Marin. Du vidste på forhånd, at det ville blive en svær opgave. Hvor svært var det så at stå derinde? Altså, jeg synes, det var virkelig svært at stå derinde i første sæt. Jeg føler, at hun havde lidt overtaget hele tiden, og jeg fik ikke rigtig lov til at prøve at komme ind og være spillestyrende. Og så spiller jeg alt for kort. Jeg føler ikke rigtig, at jeg kan få den over hende. Mistimer lidt det hele, men sådan det. Men jeg synes, jeg kommer godt efter det i anden sæt, sådan lige for clearet headet, og så fuldstændig klar på, hvad opgaven er, og hvad der skal til, hvis jeg i hvert fald skal prøve at spille mig lidt ind i kampen. Har det været fedt at være med her til dit første VM? Ja, det har været super fedt, og sindssygt fed sejr, jeg fik i går. Det gav jeg også lige lidt med hjem i bagagen, også rent selvtillidsmæssigt, men også motivation til træning og hverdagen derhjemme. Så jeg glæder mig til at træne de næste par uger, og så afsted til Asien. Tak skal du have. Tak skal du have, Mia.